Hej alle sammen, velkommen til en YouTube-video. Jeg elsker at spille Elden Map. Så jeg ved godt, at jeg ikke har lavet Fortnite-videoer så meget, at jeg sletter dem. Det er fordi, at jeg gerne vil have jeg ikke har så meget plads på min telefon og sådan noget, så ja, men jeg tror, jeg kommer til at lave flere videoer. Jeg optager lige nu på en tirsdag. Så jeg vil gerne sige god sommerferie til jer derude. Vi går på at få sommerferie her den 28. juni. Det gør jeg i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Så ja. Så kan jeg se her, jeg ved Easy, eller jeg tror, jeg tager starten til den easy, og så er det hurtigt, så gør jeg. Jeg ved godt, at jeg ikke gør det helt rigtigt, men jeg er ikke den hurtigste editor. Men det var faktisk, de har faktisk meget sjovere. Det skal være deroppe. Ja, det har jeg set mange YouTube, sådan TikTok-videoer, og YouTube-shows, og jeg gør bare sådan hurtigt. Så vil jeg også gerne lige skrive i kommentaren, på rank i. Men jeg har ikke kun 3, men jeg spiller ikke rigtig så meget rank. Så det er ikke fordi jeg spiller Fortnite meget. Ja. Jeg tager den her. Jeg kan anbefale det her map her, hvis jeg gerne vil bruge til edit. Det er bare et map, jeg fandt.
Jeg går også og planlægger min gaming-videoer i så tror jeg planlægger dem siden maj-april eller sådan noget, så nogle måneder nu. Det kan også være, at jeg laver Roblox eller sådan noget. Jeg skal bare herop igen. Jeg kan godt lige prøve sådan noget der. Der er sådan en herovre, og så er der også sådan en der. Og nu skal jeg lige så. Sådan der. Det var det, tror jeg. Yes. Så vil jeg godt lige se. Jeg tror, det var 5 minutter eller sådan noget. Den første. Jeg så at den var 5. Jeg kan ikke huske, hvor den var, tror jeg. Jeg synes, den svære, den sjoveste, fordi der er flere edit. Man kan edit til sådan. Så vil jeg bare lige sige tak fordi I så meget på den her video. Hvis I kunne lide den her video, så vil jeg gerne sætte pris på, hvis I hoppet ned og trykket på like. Så det er jeg rigtig glad for. Ja, så vil det vil jeg anbefale mange gange sådan noget, ja. Og det er jeg rigtig glad for. Og jeg er også glad for den der flash video der. Den fik over 11.000 visninger, altså ja, jeg er helt glad, og så har jeg 181 abonnenter eller sådan den stil. Så ja, tak fordi I så med, og hej. Og vi ses i den næste game video. Hej hej.